Hej med jer folk. Jeg har fået sådan lidt en idé. Det er ikke en ny idé, det er noget, jeg sådan har gået og puslet med noget tid. Og det var lidt ligesom at prøve at lave en samling af emner, som har noget at gøre med alt det her med kryptovaluta, med skat, med alle de sådan udfordringer, der er også med fremtid, med privatliv og med sikkerhed og scams og alle de her ting. Kunne godt tænke mig at lave nogle små danske videoer, som er korte og let tilgængelige for alle. Ikke nogen, som er enormt svære at forstå, eller meget kompliceret, eller meget tekniske. Det jeg sådan lidt overvejer, om kunne være et format. Fordi nu er jeg jo ikke ligefrem professionel YouTuber. Så jeg skal jo lidt finde ud af, hvordan jeg kommer i gang med at gøre det her. Så de første videoer bliver jo total cringe. Altså, det bliver jo helt forfærdeligt. Men det er ikke vigtigt på den måde, at det, der ligesom er vigtigt i det, det er ligesom at opbygge en struktur i det. Sådan er den, at man kunne ligesom betragte lidt ligesom kapitler i en bog. Og så er meningen så, at hvis jeg tager et emne og taler om, og det kunne for eksempel være asymmetrisk beskatning eller FIFO-princippet, at man ligesom starter med at lave en helt rå, lidt ligesom en brainstorm på det her emne og fortæller om det, og lægger den op, og så venter jeg og modtager nogle kommentarer fra jer om, hvad jeg gør forkert, altså hvad jeg taler forkert om, eller noget, som ikke er sandt, eller noget. Og så har jeg jo så kørende over på min Discord-kanal. Din Discord-server, der har jeg jo også en kanal, hvor vi har de her 40 kryptominutter hver anden lørdag. Og der kunne man sige, det er jo voice, så kunne man jo mødes og tale lidt om det her emne. Og så indspille den en gang til med i lidt bedre kvalitet. Sådan at hvert kapitel ligesom har visionsnumre, så man ligesom forbedrer, hvad kan man sige, det her samlede materiale. Meningen med det er, at det skal være lidt mere underholdende for folk at se på, end bare en masse tekst at læse. Og at det så måske er dansk, så det er måske lidt mere tilgængeligt for de fleste. Og det er måske lidt mere relevant i og med, at det er danske skatteregler og ting, der foregår i Danmark. Noget, der påvirker os lidt mere. Og så på den måde lidt ligesom opbygge et katalog over alle mulige ting. Sådan at når der kommer nogle folk og taler om et emne, og jeg siger, det ved jeg noget om, men jeg kan måske ikke rigtig kommunikere det så godt, så kan man pege over på et link og sige, prøv at se den her video her. Det var bare sådan en idé, jeg havde. Så derfor, hvad tænker I om det? Vil det give mening at gøre det på den måde? At lave det her med, starter med en brainstorm video, version 0. Alt er dårligt, kameraet er billigt, mikrofonen sidder i kameraet, jeg siger forkert og alt muligt. Første version, og så hører jeres input, forbedrer den, og så kan vi, hvad kan man sige, lidt sammen skabe noget, som er sandt, noget som er rigtigt og fungerer. Det kunne godt tænke mig at prøve. Men jeg har jo også mange andre ting i livet, der er vigtigt. Så jeg skal også passe på, at jeg kan få tid til at lave det. Fordi jeg ved godt, folk der laver videoer til YouTube, det tager lang tid, og det koster mange penge, og man skal have det rigtige udstyr. Altså det er et fuldtidsjob jo. Og det tænker jeg ikke, at det her er meningen, det skal laves på den måde. Men i og med, at det er små videoer, de bliver delt op i kapitler, så kan man jo genindspille dem af nogen, som kan gøre det bedre senere. Men at man har den her struktur, man har de her emner, og man ligesom kan styre det på den måde. Så jeg vil godt tænke mig at høre, hvad I tænker om det. Fordi en ting, som der er nu, det er, at alt det, der kører med asymmetrisk beskatning på medierne i øjeblikket, er jo virkelig vigtigt og virkelig godt, det kommer frem. Men der mangler rigtig mange vigtige detaljer, som jeg ikke kan nå at sige på de 6 minutter, jeg er i radioen, eller på de 4.000 ord, der står i en artikel i Børsen. Der er så mange ting, der ligesom fordrejer tingene. Alt det her med, han har tabt alle sine penge på kryptovaluta. Det er jo bare ikke rigtig kryptovalutas skyld. Det er jo heller ikke det, der er emnet her. Det, der er emnet, er beskatningen. At jeg har tabt pengene, er jo uinteressant. Det vil enhver
der går i gang med at handle med noget som helst. Der findes ingen, der investerer i noget, der ikke taber penge jo. Så det er jo uinteressant. Og det er bare vigtigt, at det bliver kommunikeret rigtigt, sådan så det ikke bliver en skræmmekampagne for kryptovaluta. For vi er i en situation i dag, hvor det er voldsomt vigtigt, at man forstår, hvad det her drejer sig om. Og det er fint nok, at man siger, at kryptovaluta er ikke noget for mig, jeg vil hellere noget andet. Det er også helt fint. Men det er bare vigtigt, at man forstår, hvad man siger nej til. For det tror jeg, der er rigtig, rigtig mange, der ikke gør. De siger bare, de lader sig skræmme af, at skat kommer efter os, og kryptovaluta er kun for kriminelle. Og det er sådan nogle emner, der kunne være fede lige at have nogle små videoer. 10 minutter, 5 minutter, 7 minutter. Et eller andet, du ved, hvor man lige kan gå ind i et emne og sige, er det virkelig rigtigt, at det kun er kriminelle og alle sådan nogle, der har kryptovaluta? Er det sandheden? Ikke? Og hvad er det, der sker over i USA nu her med, at de vil pludselig have ingen skat på krypto? Er det sandheden, og hvordan virker det og sådan noget? Sådan nogle emner kunne være fedt at tage op, og ligesom få det bagt færdigt, og så kunne få kommunikeret det ordentligt på dansk, sådan at vi har noget viden, som kan blive spredt ud. Og hvis det skal virke, så har jeg sgu brug for jeres hjælp. Fordi det her handler ikke om mig. Jeg er ikke vigtig i det her. Jeg er støvet under jeres sko. Jeg vil bare være den, der ligesom prøver at facilitere det her. Fordi jeg er ikke måske den allerbedste til det, men der er ikke nogen andre, der gør det, og derfor er jeg nødt til at gøre det. Så hvad tænker I? Jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre nogle kommentarer. Tror I det her, giver det mening? Er det spild af tid? Har I nogle idéer til, hvordan det kunne gøres på en anden måde, et andet format? Eller kunne det være fedt at lave sådan, faktisk have et website med ligesom kapitler i en bog, og så kan man trykke på hver kapitel og skrive ind i en YouTube-video. Så lad mig prøve at høre, hvad I siger. Jeg glæder mig mega meget til at høre, hvad der kommer tilbage. Peace out. Vi ses.